Et nyt år er altid en god anledning til at se på, hvad er det for nogle visioner, man har for fremtiden. Hvad er det for nogle drømme og forhåbninger, som knytter sig til den virksomhed, som du har. Derfor er det sådan, at vi i januar kigger rigtig meget på det her med, hvad er værdigrundlaget i din virksomhed? Hvad er missionen? Hvad er visionen og dine drømme for, hvad der skal ske fremadrettet? Så her har vi altså det store vy på, og det har vi, fordi vi så senere skal skalere ind og se, jamen, hvordan er det, at du omsætter de her drømme til virkelighed, til indkomst og til at få en sund forretning, som lever op til det, som du drømmer om. Fordi jeg ser jo også tit, at ejere af små virksomheder, de halser afsted efter opgaver. De har godt nok haft nogle drømme om, hvad det var, de ville med deres virksomhed i sin tid, men det er ikke altid, at virkeligheden lever op til de her drømme. Noget af det her, det kan man jo få til at ske, hvis man planlægger. Og hele forløbet omkring Retning Mikro, det handler om at få lagt et grundlag for at planlægge de ting, som er de rigtige for dig i din virksomhed. Så derfor kigger vi i januar på, hvad er det, du gerne vil.